YouTube. Nu spiller jeg noget Call of Duty Modern Warfare 3 sæson. What the fuck? Og det er missioner, de får prøvet. De synes dumme, de vil. Hvorfor? Nå, hej YouTube. Hej YouTube. Ja, jeg sidder sammen med to af mine venner, som spiller Call of Duty på Xboxen. De spiller det der Special Ops, og jeg spiller missioner, som jeg vil... Nej. Den mission er pissekedelig. Det ved jeg godt. Ja. Der skal man ikke den stil. Det er bare at se på den lille ting. Modern Warfare 3. What the fuck? What a crap! What the fuck's going on, man? We're back in the game! Skal man bare lige gøre det, Hvorfor har I ikke auto? Nej, auto, eller... fordi den er pisse stadig. Jeg skal over filmen. I skal vente til at bruge missilerne til Juggernaut nu. Nu har du ikke nogen shotgun, Mathias. Oh. Ja. Eller på helikopterne kan man også bruge den. Ja. Den der mission, den er heller ikke så dejlig. Og nu vil jeg godt snart i gang. Der er gået 3 minutter af min video allerede. What the fuck? Ja. Hands up in the wall. Hand on wood. Hand on wood. Hand on wood. Hand on wood. Jeg kan vente til det. Holy shit! Den er overfra, der begynder at komme over snart. Ej, nu. Ej, det er ærligt. Så lige der. Åh, shit, der er en springer. Dankeschön. Oh.
Okay, jeg får mig men jeg tror, der kommer en til mig. Der kommer en til mig. Det kommer der i runde 10. Hvad venter vi det? Vi er runde 8 lige nu. Good luck, my friends. Den hus. Hvad? Og den her gang står vi mere sammen, hvor vi ikke er gerne til det her. Shut! Oh, hund! Fucking, det skulle være. Kom ind her. Smasker her. Oh shit, hvor er det? Nej! Sorry! Shit! Vi vil dø. Det er fandme ringe, jeg skal studere nu. Jeg får mig og hvad? Nå, det er en skole. Jeg skal leve der. Sådan. Ja, til runde 10. Jeg tager den. Jeg kan sige, den her runde kommer fra. Så har jeg lige. Det er jo helikopteren, ikke? Eller strøm helikopteren en gang. Oh, fuck! Spil! Så var det væk. Jeg var bare lige ud af huset. Fuck dig, så klarer jeg det bare selv. Holy shit, hvorfor tog jeg overhovedet helikopteren? Hvorfor strandte den ikke? Okay, fuck det, jeg kommer over og putte noget på flyet. Okay, jeg køber det nok ikke. Nej, det er på grund af, at hvis du kunne købe noget nyt, så kunne jeg jo også. Det er den. Der kommer ikke mange herover, hvis den er gang dejligt. Jo, her kommer de fleste til. Okay, så snakker vi om det. Shit, jeg ved ikke, hvor langt er det. Ja, jeg har været noget langt. Jeg ved ikke engang starte med den video. Nej! Det kommer, Mathias! I'm coming! Nej, for helvede! Nej! Okay. Au! Det var virkelig godt. Hvad? Der står ingen. Der står ikke engang en. Så bliver jeg falder jeg om.
alle tre være nødt til det efter. Ikke hvis det mod hinanden. Men kan sgu ikke spille tre sammen. Det er altså lige skærmen. Eller sådan tager vi hjemme fra en lille bid. Det der, det er en ens-mission, jeg nogensinde har klaret i et spil. Ja, det er. Hvor laver du godt sådan, der er på vores kanal, B? Hvor Hvad? langt har du filmer med det? Vil du så sådan en mission ad gangen, eller hvad? Ja. Jeg tænker sådan, ikke filme sådan 2 missioner, men en af gangen. Det var smartest. Så går de jo ikke glip af Jeg troede, noget. det var lønning, det der. Ja, man skal også være sikker på. Nogle gange Prøv at kigge, hvor lang tid du har han havde oplevet det sådan, hvor han nok være to i år. Nogle gange han har sprunget over nogle Det er de missioner, jeg synes, der er kedelige. det er jo lidt mere. Jeg vil filme alene i missioner. Prøv at se, hvor lang Det tid skal der jeg er også, når jeg får prep til det. Hvad? Hvor lang tid der er filmet tider. Hvor kan man se det her? Du skal bare lige over. Skifte. Sådan det skulle være. Så skal vi prøve. Den er i pause. Er den ikke? Nu skal vi stå. Den er der i pause. Nej. Det er hvis man vil pausen. Det er ikke sammen meget. Okay, det kan man ikke se. Umiddelbart ikke fordi. Og filmen var missionen, der ser bagefter. Du siger der. Du siger det, for jeg ikke ramte ham. Men det er måske der skal prøve. Hvad? Når du er færdig med den der mission, så vent en dag eller en 2 for at filme det resten. Hvis der er nogen, der har en kommentar til næste episode. Hvis der er nogen, der har. Så Jo, jeg kan jo sagtens bare filme dem. er det sådan. Så bare vent med at lægge dem op. Nej, det er også det. Men det er også det, jeg mener. Okay, kom så Odense. Du skal vinde over AGF. Nej, det er stadig det, jeg mener. Men så kan du besvare et spørgsmål eller noget. Og Aalborg skal spille i morgen, tror jeg. Den skal vinde der. Esbjerg skal vinde i morgen. Det gør. Det er bedst, hvis det er Midtjylland. Hvor Tryk ikke engang mere, så kan vi gøre det. Det er færdigt. jeg tror faktisk, at jeg overvejer, at der kommer en ny let væk. Men jeg synes, det er sådan. Jeg synes, det kan få noget. Så. Er du klar? Enemy helicopter. Get them down. Gør du med det? Sådan. Du kan knap færdig med den mission egentlig. Jo. Endnu en. Jeg synes ikke, den her mission, den er særlig sjov. Jeg synes, den er sjov. Jeg synes, alle missioner er sjov. Ja, altså man får nogle udfordringer hver gang, og især når det gør dem sværere. Jeg tror også, jeg vil til at begynde en Saints Row Let's Play nu. Nu skal vi ikke stå og reklamere for vores kanal. Skal jeg? Nej, det er ikke noget. Ikke en timer. Skal jeg?
Hvor Mikkel egentlig, der skal flere på min kanal. Ja, det er Så bliver der nogle flere, der filmer støtte på Mikkel. Ja, det kan jeg godt. Så vil bare lægge ned. Sådan! Jeg vil bare lægge ned på Øst i gang i stedet for. Ikke det her. Okay. Fordi det vil jeg lægge på min egen. Jamen, du ikke skulle join vores kanal. Men det vil jeg godt. Men jeg vil hellere lægge det her ud på min egen kanal. Hvorfor? Fordi jeg vil også godt have nogle subscriber. Jeg siger ikke, at du 23 abonnerer med kom for at abonnere på dig. 24. Og jo, 1. Og det er Mikkel. Ja, men jeg vil gerne. Hvad har jeg? Vanessa med på min kanal. Mm. Jeg havde ellers lige fået 2 abonnerer mere, end jeg og så 2 abonnerer. Efter jeg havde lavet videoen, så synes jeg, det var 2 abonnerer mere. Sådan. Jo, Det var vores første mission. YouTube. Ja, ses YouTube. Ses YouTube. jo,